Mit navn det er Søren Abo Frydensbjerg, og jeg skal vise jer lidt om, hvordan sikkerheden fungerer i Decision Digital Asset Management. Som tidligere vist, så er alle brugere, der logger ind, de kommer til, eller der skal logge ind, kommer til et skærmbillede her, hvor der står brugerlogin. Og når en bruger logger ind, så ser de et skærmbillede, der ligner det her i standardversionen, og udover det, så har de nogle forskellige menupunkter her. Jeg er logget ind som administrator, og derfor så har jeg de her menupunkter her. Hvis jeg eksempelvis vælger at sådan her, og logge ind som har en bruger, der hedder internal user, så går logge ind, så vil se, at så har jeg nogle andre menupunkter herover, og rent faktisk har jeg slet ingenting på mit skærmbillede. Det kan jeg vælge at arbejde med, fordi jeg kan vælge at gå over som administrator, og så kan jeg vælge, og først og fremmest kunne jeg gå ind og finde en bruger, og der kunne jeg finde en bruger her, der hedder intern bruger, og jeg kan vælge og sige, hvilke roller den er internt bruger med. Hvis jeg nu vælger at sige, at den interne bruger er med i rollen af administrator, så vil jeg igennem. Så vil jeg se, om vi kan skrive for at logge ud og ind, så kan opdatere. Kan vi ikke, så jeg logger selvfølgelig lige ud. User, 234, og så prøver vi at logge ind igen. Sådan der. Skifter jeg lige over en gang, og så kan I se, at nu er administratoren på. Vi arbejder en del med caching, og derfor så kan det nogle gange være nødvendigt at flushe kassen, og den letteste måde at gøre det på er ved at klikke på et af flagene her. Så let er det at håndtere, og hvis jeg for eksempel går over igen som supervisor, og jeg kigger lidt på, hvordan så et menupunkt det ser ud, så kan I se hernede, at jeg har en administrator menupunkt, og når jeg går ind og trykker edit, så kan I se, at her kan tildeles, hvilke roller der må se det her menupunkt. Derfor så er det relativt let, at vi tildeler brugeren, eller gør brugeren medlem af nogle roller, og så alle steder, hvor man kan sætte, sige, må man se det her, må man ikke se det her, der fortæller man, hvilke roller, der må se en given ting. Og det kan være et menupunkt, men det kan også lige så godt være et billede eksempelvis. Så hvis vi har et billede her, så kan jeg trykke Edit, og så kan I se hernede, der kan jeg sætte roller på, hvilke roller må se det her billede. Og når så søgninger foregår, så får man selvfølgelig kun de billeder at se, som man har lov til at se. Det der er interessant, det er jo så, at hvordan man kan lave nye roller, og der kigger vi på Use Roles, og her kan vi så se, at jeg altid bare kan tilføje en ny rolle, som jeg kan kalde test, og jeg kan sige, at administrator eller supervisor er responsible. Og nu har jeg muligheden for eksempel når jeg vil uploade et nyt billede, så kan I se, at der er kommet en ny brugerrolle, der hedder test. Og hvis det er de brugere, der kommer i brugerrollen test, skal have lov til at se det her billede, så må vi nødt til at klikke af, sådan der. Sådan. Så sikkerheden her i, kan man sige, i forhold til brugerne, er ganske simpelt. Det er en almindelig rollebaseret sikkerhed, og den er meget, meget let at vedligeholde. Andre former for sikkerhed, det er selvfølgelig, at alt det er krypteret. Det vil sige, at alt vi sender frem og tilbage er krypteret. Og udover det, så har vi selvfølgelig også mulighed for at prøve at se, om vi kan tampe data. Og tampe data, det er jo processen med, at når vi sender noget herfra, sådan her, skulle vi gerne vælge, om vi kan starte. Så skulle vi gerne trykke tampe, og så trykker vi start tampe. Og når jeg så søger på et eller andet, så skal vi se, hvad der bliver sendt i klar form, og hvad der ikke bliver sendt i klar form. Det kan man sidde og se hernede. Og det vi kan se, det er, at et frækt ord som søger til at blue bliver sendt i klar form. Det kan vi leve med. Til gengæld så har vi alt, hvad der hedder cookies hernede. Det kan vi se, det er fuldt krypteret. Og hvilket er en vigtig ting, at vi kan se alle de her forskellige view state og hvad det ellers må være, de er sådan ganske godt krypteret. Og der har vi en hel masse forskellige ting hernede ad, hvor vi har gjort det ikke tamperbart. Så både den tekniske sikkerhed, man kan vælge, vi har i vores demo-version valgt ikke at køre HTTPS, det kan man selvfølgelig også køre. Så den tekniske sikkerhed er i orden, og brugerrettighederne fungerer ganske fornuftigt og er meget, meget let at vedligeholde.